fandt ud af, at de var rød, gul og blå. Hvordan skulle det da gå, når de var så få? Ved det ikke kommer dallerne i den fjerde time. For Esben styrer intro som en rigtig star. Ingen fatten låd, vi havde glemt, hvem vi var. Yes, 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 vi gør det Gangnam Style. Vi er gruppe 5 med vinden i ryggen, og vi styrer nu pisset. Det er helt okay, hvis I føler jer disset. Ved Kim gik vi rundt som damer på tur. Udmattet, der var brug for en lur. Svend Allan rendte rundt i en army-kutte. Autoriteret styring som en rigtig gruppe. Frank ville lære som reklamer og branding. Selv på syre er han Mr. Outstanding. Yes, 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 han gør det Gangnam Style. Vi er gruppe 5 med vinden i ryggen, og vi styrer nu pisset. Det er helt okay, hvis I føler jer disset. Det hele kom til at dreje sig om at vinde. Straks blæste tankerne ind i vores sind. I gruppe 5 er stemningen helt i top, så selv en HA'er ikke kan stoppe. Tog ned til open learning med BD'en tankegang. Gik han væk fra lineærtingene, mens vi skrev denne sang. Yes, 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 han gør det Gangnam Style. I gruppe 5, er du klar? Haha.